Hej så, lille YouTubers, hvis det er sådan, ja der. Nå, jeg tror, jeg vil gnide mine lidt, og hvis I skulle være i tvivl. Og jeg skal lige hilse at sige, at jeg hader det her navn, men vi spiller ind på en server, der hedder Danske Pik, og jeg hader virkelig navn. Og hvad er det? Hvem er det? Se, okay. Lige for skræk. Hvad var du? Jeg er lidt bange. Han er sådan helt ny, og jeg har kun diamond og alt muligt. Jeg er ret bange. Meget bange. Ej, okay, det er David. Sig hej, David. Hej. Er du en lille pige? Ja, faktisk. Yay. Ja, vi har en lille pige med os. Ja, vi har. Og jeg vil lave en af dem her, ja. Fordi jeg er så sej, vil jeg sige. Hvad? Okay, David. Ja. Jeg skal lige gemme den for dig. Må ikke se den. Fast nu. Gå. Se! Hvordan har du lært sådan en? Jeg vil ikke fortælle det, Jonas. Er det fordi du ikke selv ved det? Er du ikke jeg ved det? Ja, jeg ved det. Du tager bare grej, og så siger Tager man et træ? Det var spændende. man tager en sætning. Jeg går lige ind og siger hej til vores hue. Vores hunde. Hej, Rune. Skriv, Mini. Ind i hjørnet. Du skal tisse. Der vores hund bliver præcis. Okay, hvorfor taler vi sådan her? Og vores hund hedder Pjævs, hvis I skulle være i tvivl. Meget godt navn til en hund. Nå, jeg vil lave en piste. Du må ikke ødelægge den. Det gør jeg ikke. Jeg spiller musik. Meget god musik. Okay. Nu kan jeg så ikke helt huske, Imens hvordan bliver jeg den laver fisk. pisten, så ja, jeg laver den højst sandsynligt forkert. Det gør jeg. Hvad sådan her? Hey Jonas. Ja. Jamen det mener jeg. Må jeg få fuld iron? Jeg har ikke næsten ikke mere iron. Jeg har faktisk ikke mere. Hvad nu? Jeg har slet ikke mere iron. Men David. Ja. Jeg har stadig meget kist. Er du ikke stolt? Gå. Jeg skal lige ned og mile lidt. Jeg har fået samlet ham. Hey, jeg glemte at sætte hovedet nu. Og David. Du kig bag dig. Ah! Hvad kan han der? Det er en meget hyggelig mand. Jeg hader bare at have sådan en inventory, hvor den ikke rydder sig selv op. Kan man ikke i det her, kan man? Eller se, faktisk. Nej. Det er kun umiddelbart, det er kun lige det der dårlige. Jeg kan ikke tale mere. David? Jeg kan ikke tale mere. Jeg er blevet meget ked af det. Fordi Tagget, det er slet ikke dårligt, men jeg kom til at sige, Tagget, det er dårligt. Skal du da slukke nu? Nej, men jeg kom til at sige, Tagget er dårligt. Hvad? Han løg bare. Det var godt. Og Jonas, prøv lige at komme ned i minen. Helt ned i bunden. Jeg skal lige... Jeg er bedrock.
Er det spændende? Prøv lige vent, David. Og jeg ved godt, det her det er mega grimt, hvis I skulle være i tvivl, men det er David jo også, så man kan ikke rigtig gøre noget ved det. Jeg har fået en guld, Jonas. Har du fået en guld? Ja. Jeg har en jernhakke. Okay. Hvad fanden skal vi egentlig bruge guld til? Ting og sager, David. Ting og sager. Hvor er du egentlig? Nej, man skal bruge en repeater. En repeater. Jeg kan ikke huske, hvordan man laver den, og så har jeg ikke noget. Jeg har fået en redstone, Jonas. Har du fået en redstone? Nu skal jeg ned. Meget godt lide redstone. Er du det? Det vil jeg. Er det rødt? Er det blåt? Ja, det er gult. Det er faktisk rød redstone. Kommer du det herinde? Hvorhen er du? Det er oppe af guld. Og her er redstone. Mig skal have guldet. Mig vil have det. Hvorfor kalder mig baby? Det ved jeg ikke. Det er dit egen problem. Nej! Hvad siger du nej til? Okay, jeg fik 90 stykker. Jeg blev lidt bange for, at jeg mistede noget. Jonas, skal jeg fortælle dig en frygtelig nyhed? Hvad? Jeg har mistet min pickaxe. Nej, David. Må du ikke have. Nu går jeg op og laver en ny. Nej, det må du ikke, David. Se selv, her er Anna. Jeg henter lige Anna. Prøv at se, Anna. Jeg fandt en til dig. Hvordan fandt du det? Det ved jeg ikke. Jeg kan trylle. Ej, Jonas, må ikke få nogle fakler. Jeg har ikke flere. Ah! Jeg laver lige nogen. Okay. Hvorfor der hvad? Seriøst 4? Og vi er tilbage, lille YouTube. Vi har lavet den her bare og alt muligt. Og jeg kan aldrig helt finde ud af, hvordan man bruger den. Men jeg tror, jeg vil lære det faktisk. Nu vil jeg lave selvmord. Nej! Ja, vi har en lille selvmordsagent med os. Jeg kan ikke lave det, desværre. Jeg kan ikke dræbe mig selv. Jamen, Hey, du må ikke glemme det. Jeg vil lave det selvmordssted. Okay. Nej, David. Se. Okay, eller David, jeg vil i hvert fald lave et sted. Se! Jo. Prøv at se. Kan du følge efter godbiderne? Okay, kunne du dø dernede? Yes. Jeg er ikke undskyld. Hov. Nu kan vi slå dig. Nej. Dræb mig. Men måske ved jeg, hvordan man kan. Ja, det ved jeg faktisk, man kan. Men jeg ved faktisk, hvordan man kan, David. Okay, er du klar? Ja, sæt nu bare en kaktus. Det er ikke det. Det er faktisk ikke meningen. Jeg skal have noget gravel. Jonas. Jeg skal bare have noget gravel. Når jeg død i går, så skal jeg slukke. Hvorfor? Fordi jeg må ikke være sammen med dig. Det er rigtigt. Nej. Nej, det er rigtigt, jeg skal slukke. Jeg ved, at tage 2 gravel. Ej, helt seriøst. Dræb mig. Tag de 2 gravel. Gå ind i hullet. Og så kigger du op. Ikke også? Så kigger du op, lille David. Ja. Og så når du har kigget op, så sætter du 2 gravel.
Ja, jeg dør. Jeg dør. Ej, nu skal jeg stå. Nej, jeg starter ind i huset. David? Kan du slukke allerede? Desværre. Hvorfor? Det var ellers sjovt. Nå, så Bobel! Ja, jeg kommer måske tilbage. Hej. Hej YouTube. I går, jeg filmer bare ikke mere, fordi nu gider jeg ikke mere. Så jeg vil gøre det her. Så sådan her, ikke også? Og så gør vi lige sådan her. Bup, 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 bup. Bup, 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 bup. Oh. Bup, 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 bup. Bup, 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 bup. Tak for det. Ja. Det var hyggeligt. Hej, hej. Hej, hej. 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 Hej, hej. Hall of Gaming. Ses.